Find et roligt sted. Et sted, hvor du kan give slip. Og sæt dig eller læg dig, og lad kroppen finde sin egen måde at hvile på. Når det føles rigtigt, så lukker du blidt dine øjne. Tag en langsom indånding igennem næsen. Og pust roligt ud gennem munden som et stille suk. Gentag en gang mere. Og endnu en gang. Mærk nu din krop. Mærk, hvordan den bliver holdt af underlaget, af rummet omkring dig. Mærk, at du er her lige nu, og der ikke er noget, du skal nå. Der er intet, du skal fikse. Der er intet, du skal forstå. Sig blidt til dig selv: jeg er tryg i dette øjeblik. Forestil dig nu, at alt det tunge i dig, bekymringer, uro, gamle tanker, samler sig som en mørk, blød energi i kroppen. Måske kan du mærke den. Måske bare ane det. Du skal ikke ændre noget. Bare være med det. Når du ånder ud, så forestil dig, at denne tunge energi langsomt forlader dig. Som røg, der opløses i luften og forsvinder stille. Eller som sand, der glider ned i jorden og bliver taget imod. Med hver udånding bliver kroppen lidt lettere, lidt friere. Gentag stille indeni: jeg giver slip. Forestil dig nu et blødt, varmt lys over dig. Et lys, der ikke blænder. Et lys, der omslutter. Et lys fyldt med ro, tryghed og kærlig energi. Farven er præcis den, din krop længes efter. Når du trækker vejret ind, strømmer lyset roligt ind gennem toppen af dit hoved. Det breder sig i dit ansigt. Blødgør
kæben, glatter panden. Det flyder ned gennem halsen, ind i brystet, omkring hjertet. Videre ned i maven, hofterne, benene, helt ned i fødderne. Lad lyset fylde hele dig, uden hast, uden krav. Sig stille, jeg tager imod det, der støtter mig. Med hver indånding bliver lyset mere levende. Med hver udånding bliver det tunge mere gennemsigtigt. Det, der før føltes negativt, bliver nu forvandlet. Ikke presset væk, bare nænsomt omskabt. Læg nu en hånd på dit hjerte. Mærk varmen under hånden. Mærk dit eget livs stille rytme. Sig blidt til dig selv. Jeg vælger energi, der nærer mig. Jeg er nok, som jeg er. Tag 3 rolige vejrtrækninger mere. Mærk kroppen. Mærk rummet. Mærk roen. Når du er klar, begynder du stille at vende tilbage til lydene i rummet. Du bevæger stille dine hænder og fødder. Og åbner langsomt dine øjne. Tag denne bløde energi med dig videre, som et lys, der følger dig. Velkommen tilbage med fornyet positiv energi.